og elever. Det er mig en stor glæde at kunne byde alle hjertelig velkommen til årets skolefest her i Torvehallerne. Skolefesten er en af årets store begivenheder. Det hører sig til, at der holdes en stor fest for skolens elever. Sådan har det altid været på Sankt Norbert Skole. Og selvom mange skoler i disse år må spare for at få budgetterne til at hænge sammen, så har det ikke været på tale at skære skolefester, lejreture og udflugter væk hos os. Det er ganske enkelt en del af skolens kultur. Og en skolefest på Sankt Norbert, på Sankt Norbert Skole skal traditionen tro indeholde de ingredienser, en skolefest nu engang skal, og som vi kan genkende fra år til år. Der skal selvfølgelig være en musical, så er der indmarchen og dansene, hvor alle eleverne kan vise, hvad de har øvet sig på. Og jeg kan godt love jer forældre, at der er blevet øvet her i formiddag. Hold da. Det var så varmt til sidst, så vi måtte have alle dørene op herovre. Næsten i hvert fald. Så der blev svedt, så jeg håber, vi kan nyde det her bagefter, når de skal vise, hvor dygtige de blæser. Senere på aftenen, så er der skoleballet, hvor man måske også kan få danset lidt. Og så er der jo forældrerådets traditionrige amerikanske lotteri, hvor I forældre igen i år har foræret de mange flotte gevinster. På forældrerådets vegne vil jeg gerne sige jer tusind tak for jeres store, meget store gavmildhed. Pengene fra skolefest, lotteriet samt overskuddet fra den årlige sommerfest i skolegården bruges blandt andet til støtte til nedbringelse af forældrebetalingen på ture, på lejreture. Og desuden så har forældrerådet besluttet at hjælpe med etablering af en ny legeplads på skolen. Og her kan jeg godt sige, der kan der godt bruges rigtig mange penge. Gevinsterne de er pakket i kurve, og når musicalen og indmarchen er færdige, vil elever komme rundt og sælge lodder. Ved køb af disse har I som sagt mulighed for at støtte de initiativer, som forældrerådet iværksætter. Tusind tak for jeres støtte. Eventyret, som vi skal opleve her om lidt, eventyret om Pinocchio, så dagens lys i 1883. I 1940 lavede Disney en tegnefilm over historien, og jeg tror, at rigtig mange af jer kender flere af sangene fra filmen. Det er dog ikke filmen og de kendte sange fra Disney, som vi skal se og høre i aften, men derimod vores musicalholds bud på historien. Du skal være god og hjælpsom og ærlig, så vil det gå dig godt her i livet. Det får den lille trædukke, som den gamle Geppetto har skåret ud og malet, at vide. På Geppettos ønske bliver Pinocchio levende. Dog ikke af kød og blod, som de andre, men kun sådan, at han kan bevæge sig og tale. Ja, han kan endda gå i skole. Han vil først blive en rigtig dreng, når han har vist Feen, at han vil det gode. Han skal være hjælpsom og kærlig over for andre, og så må han aldrig lyve. Og så tror jeg godt, at jeg ligesom har antydet, at der kan være et eller andet der. Og så følger vi ham ellers på hans vej gennem alle de fristelser, han møder. Om han slipper godt igennem og bliver en rigtig levende dreng til sidst, det vil jeg ikke afsløre her, men om lidt går tævet for vores musical. Og så må vi se. Som sædvanligt har mange af skolens ansatte været involveret i forestillingen. Det gælder blandt andet Bjarne Nord, Maja Graversen, Pauli Sandegjerri, Jette Christensen, Anders Krohmann og Morten Vass, samt mange, mange flere. Og igen i år er koreografien lagt i hænderne på Morten Bruun Jespersen. I det udleverede program kan I se, hvem der i øvrigt medvirker.
Måske har I bemærket, at orkestret ikke sidder på gulvet i år. Det her giver os lige mulighed for at sætte nogle flere stole ind her. Musikerne vil under forestillingen sidde i den ene ende af scenen. Vi vil ikke se meget til dem undervejs, og derfor synes jeg, at vi lige skal hilse på alle de dygtige musikere, så vi kan nyde musikken fra om lidt. Mine damer og herrer, piger og drenge, her kommer I. Giv dem en stor hånd. Ja, og så går I ind i mørket igen. Fordi om lidt, så skal vi synge en fællessang, ligesom vi plejer. Og det er, nu skal jeg lige gå herud, så tæppeplænen kører om bag ved mig. Det er så smart det hele her. Så. Vi skal synge den danske sang. Sangen den skulle meget gerne stå på bagsiden af jeres program. Og Pauli spiller til. Det synes jeg godt nok også. Skal vi prøve at se, hvad der foregår på? Ja, det ser godt nok sjovt ud. Nej, prøv at se der. Der kommer Gulerod. Pas på, han ikke hører det. Ja, du ved, hvor hissig han bliver, hvis vi kalder ham det. Det er jeg da ligeglad med. Kan du måske lide, når nogen kalder dig bøllesdag, Du kan lide at hvor? Bøllesdag og Gulerod, de kunne blive helt gode venner. Hvem sagde det? Var det dig? Nej, her er Guld, og jeg mener, her Petter.
var det måske en af jer. Herr Geppetto, hvad laver de? Ja, de var meget undskyldt, kære frue, men det er et træstykke her, som ja. Men Geppetto dog, hvordan er det, når vi står og flinker? Jeg kan ikke... for pokker det også. Pas hellere på. Jeg tror, det stykke er forhekset. Forhekset? Sikkert. Jo, det er sjovt det her. Mere, du ved, kilder sådan en dejlig mave. Jamen, hold da op. Altså, ej, det her, det er ikke forhekset. Men hvad skal jeg med sådan et stort stykke træ? Jeg vil bare... Ej, det er lige meget. Kom nu ud med det. Okay, altså, jeg vil lave en marionetdukke. En dreng. Altså et træ, forstår I nok. En dreng, i stedet for den søn, jeg aldrig fik. Det der er også helt i orden. Altså, tag nu min søn for eksempel. Jeg tror egentlig også heller, jeg vil se det. Min helt egen søn. Tænk så, hvis jeg kunne få min helt egen søn. Ja, børn er nu dejlige. Ja, nu skal du høre, hvad jeg lavede med mine børn forleden. Vi hyggede os ved vandet og var ude at plaske. Børnene grinede, og vi havde det så sjovt. Hvor lyder det dejligt. Mine børn er vidunderlige. De elsker simpelthen at rydde op på deres værelse. Men det bedste, de ved, er altså at gå i skole og lave en masse lektier. De dejlige børn. Ja, tænk så, hvis jeg kunne få min egen søn. Og hvad har du så her? Nøj, er det virkelig en stor verden? Ups, der var den igen. De dumme ben. De bare ikke gøre, som jeg vil. Sådan. Og de kan også løbe. Har I set den underlige dreng? Det er da ikke en dreng, det er en... Du har ret. Det er... Jeg tror, det er den marionetdukke, som Gullerlund vil lave. Hej.
Hvad er I for nogen? Hvad vi er for nogen? Jeg tror vist nok lige, det er os, der skal spørge dig, hvad du er for en. Ja, den er god nok. Han har lavet 3. Ej, er det rigtigt? Søjto, lad nu være. Hør du der? Hvad hedder du? Hvor er du? Min lille dreng, hvor er du dog henne? Pinocchio! Pas på, der kommer guleruden. Pinocchio, der er du. Du skal ikke starte den med at gøre din far så forskrækket. Far, ja, min dreng. Det er mig, der er din far. Og du er min Pinocchio. Min egen lille dreng. Og jeg hedder Pinocchio. Ja, for du er lavet af. Goddag, jeg hedder Pinocchio. Hvad hedder du? Jeg hedder... Han hedder Bønnesdag. Det hedder jeg aldeles ikke. Halløj, hvem har vi her? Kan I kende mig? Det er da så sjovt i går. Hvem er du? Og hvad laver du? Sådan en gadedreng. Og så op, sådan en løb. Nej, han er altså en gadedukke, for han er jo lavet 3. Så stop dog. Så, Pinocchio, du skal opføre dig ordentligt. Og dem her, hvad er det for noget? Nej, Pinocchio, det må du ikke. Og dem her, hvad er det? Kan det så lade min fisk være? Fisk er dumme. Jeg er meget hellere slime med dig. Og hvad er det så, du hedder? Bønnesdag. Hedder du virkelig Bønnesdag? Nej, jeg hedder Romeo. Men de knokdunker, de kalder mig alt. Nej, se nogle sjove fyre. Hvad er det for nogen? De er betjente. Skynd dig væk, Pinocchio. Arrester din gadedreng. Han er en gadedreng, er han. Ja, og en tyv. Han ville stjæle vores tasker. Nej, Pinocchio, du må ikke løbe væk. Hører du der? Jeg har lærer. Det er kun et dreng. Jeg mener, det er kun et marionetdukke, jeg har lavet. Er det dig, der har lavet den tyv? Ja. Jeg mener nej. Eller ja, altså... han er ikke nogen tyv. Nå, så er det måske dig, vi skal holde for gaveuorden. Ja, og forsøg på tasketyveri. Det er hans skyld, at den dukke prøvede at stjæle min taske. Kom, du kommer med os. Du har vist en hel del at forklare for dommeren. Ja, en hel del skulle vi mene. Det er her, jeg bor. Jo, det er det. Hvad er det? Det føles som om... Ja, den er god nok. Jeg er sulten. Jeg må nu sende dig noget. Her. Eller her. Eller her. Ej, ikke den mindste smule spis. Jeg fryser også. Det er ikke så godt sjovt at være levende. Jeg kan lige så godt sætte mig til at dø. Lillefar, det er det. Har du noget mad med? Jeg er så sulten. Jeg har kun den her ene pære. Det er det sidste mad, vi har. Må jeg få den? Ja, naturligvis. Du skal jo have noget at vokse af. Værsgo. Og hvad siger man så? Siger, når jeg skrald. Hvad? Skrald? Ja, jeg kan ikke fordrage pæreskrald. Altså, hvis du er så sulten, som du siger, kan du også spise den med skrald på. Men så skal jeg sørge for, at du kommer i skole. I skole? Hvem siger, jeg skal i skole? Det siger jeg. Men for at komme i skole, skal du have en ABC. Jeg har godt nok ikke flere penge, men jeg må se, hvad jeg kan gøre. En ABC skal du have. Det lyder virkelig kedeligt. Skole, ABC, virkelig kedeligt. Smager den godt, Pinocchio? Du er smuk. Dit hår er pæn. Hvem er det? Er du en fe? Din far har givet dig sin sidste pære. Han er god imod dig. Ja, men han vil også have, at jeg skal gå i skole. Og det lyder så kedeligt. Ja, men hvis du er flittig i skole, ligger hele verden åben for dig. Hvad mener du?
i øjet. Den slags sker kun for drenge, der gør som deres forældre siger. Du har en god far, som vil gøre næsten alt for dig. Og hvis du opfører dig ordentligt, så ved man aldrig, om du måske kunne blive en rigtig dreng. En rigtig dreng. En rigtig lille dreng. Det vil være det mest vidunderlige i verden. Men fortæl mig lige. Hør. Hvor blev hun af? Lille far, der er den. Men hvor er din frakke? Du kommer til at fryse. Du er bare jordens allerbedste far. Men Pinocchio, jeg har jo bare... Først giver du mig den sidste pære, og så har du købt en ABC til mig. Se her, kære far. Du tager den her bog og går i skole, og så lover jeg, at jeg altid vil være din gode søn og gøre, hvad du siger. Min første skoledag, det skal nok blive spændende. Nøj, sikke et flot skilt. Hvad er der står? Er der nogen, der kan læse det for mig? Undskyld den her. Hvad står der på det skilt? Det er marionetteater. Sigøjner og rakkerpakke af det. Et marionet. Jamen, jeg er marionet, og det må jeg bare sige. Nej, jeg lover min far gå i skole. Men jeg vil så gerne. Hvad må det koste? Hej så, kan I se, hvad der står på det skilt? Det er bare et dumt dukketeater. Kan du måske ikke læse? Nej, selvfølgelig kan jeg ikke det. Han har aldrig været i skole. Nå, men hør så her. Verdens største marionetteater ved teaterdirektør Strombolini. Entré 4 floriner. Men hvad koster det så? Entré 4 floriner. Han er da ikke altid fik ham her, hva'? Nej, det er lige meget. Kom nu, ellers kommer vi for sent i skole. Undskyld den her. Ved I, hvordan jeg kan få 4 floriner? 4 floriner? Uha, det er godt mange penge. Men hvis du nu er villig til at sælge mig denne bog, lad dig godt give dig 4 floriner for det. Det vil jeg gerne. 4 floriner, værsgo. Juhu, jeg skal i teateret. Ha, I lille fjold. Den her bog var nu 20 floriner hver. Nå, I hængemutter! Jeg vil godt se en ordentlig forestilling i dag. Husk, folk betaler gode penge for at se jer hoppe omkring. Og vi skulle mødes til nogle af jer, så pillebræd! Nej! Ja, jeg hørte, hvad hun sagde. Jeg må hellere se at komme i gang.
Er det mig, du mener? Ja, dig. Er du også magnetdukke? Ja, det er jeg da. Se, hvad jeg sagde. Det er en magnetdukke. Kom op til os andre. Det er da ikke en dukke. Han har ikke snore. Jo, jeg er en magnetdukke. Derfor kan han da godt være en af os. Se hans næse. Den vokser. Det må være, fordi han gjorde. Nej, hvor er altså bare flot. Det skal du ikke lade dig nøje. Der var klipper og lys. Må jeg ikke være med til at danse og være lykkelig, ligesom jeg? Jo, selvfølgelig må du det, Pinocchio. Pinocchio. Lav så en pluskebuks i mit teater. Så det snyder. Jeg skal betale 4 floriner. Du har slet ikke noget at gøre her. For du har jo slet ingen snore. Nej, for min far har lavet den. Har din far lavet dig? Ja, min far. Den rare gamle Geppetto. Han sad op hele natten og lavede sin egen søn. Og så lavede han dig, så du kunne være en søn, Pinocchio? Ja, og han gav mig den sidste pære. Og en 12 frakke for at købe en ABC. Og Han så op, Pinocchio. Stop, så jeg kan ikke mere. Så Pinocchio. Nu har Strobolini fået en lille med dig. Derfor det lyser. Det er simpelthen den sørgeligste historie, jeg nogensinde har hørt. Se her, Pinocchio. Her har du 5 guldstykker til din far. 1000 millioner gange tak, han talte, direktør. Farvel, søde dukker. Men jeg var så glad. Glad? Ja, for jeg har lige fået 5 guldstykker. Så jeg skal hjem og give til min far, Geppetto. Kun søde 5 guldstykker. Hold da op! Det var det frugt! Stille! Klodsmor. Hvad mener du? Jo, jeg mener bare, at hvis du vil være rigtig rig, så skal du... Nej, det er du ikke glad med. Så nu du bare hjem til din far med dine søde 5 guldstykker. Men hør lige, stop en gang. Er det ikke sødt at gentage? Det er det lige sagde. Jo, jeg mente bare, at hvis du vil være rigtig rig, så skal du grave dine guldmønter ned i Mirabelmarken lige herude foran byen. Når du graver dine guldmønter ned der, så vokser der pengetræer op, og så kan du plukke alle de guldmønter, du kan. Ja,
Men hvor finder jeg så mirakelmarken? Så bare følg vejen, den vej! Tusind tak. Så til vejen. Tusind tak, her. Nu må jeg skynde mig. Pinocchio, hvor er du henne? Bare der ikke er sket der noget. Bare du ikke har rådt dig ud i noget. Herr skolemester, har de set min Pinocchio? Jeg er ikke helt sikker på, at jeg forstår, hvad de mener her. Min lille dreng, marionetdukke, Pinocchio, han lovede, at han ville gå direkte i skole. Jeg er bange for, at der ikke har været nogen nye elever i skole i dag, herr professor. Er det sikkert? Altså, sådan helt sikkert? Ja, desværre. Jeg skulle have fulgt ham i skole. Hvad tænkte jeg dog på? Jeg må jo ud og lede efter ham. Ja, det må jeg jo. Så er de gravet ned. Nu er det bare at vente. Kom her, Pinocchio er gået. Ej, hvor godt nok nem og narre. Kan man ikke stole på
Hvad? Og hvor var det nu? Nej, det kan ikke passe. Hvad kan ikke passe, lille dreng? Jeg kan ikke finde mine guldstykker. Dem jeg fik af teaterdirektøren. Nej, for et øjeblik siden kom reven og katten og gravede nogle guldstykker op af marken her. Så nogle slyngler, skurke, tyve. De kan bare vente sig. Min næse er vokset. Sådan går det, når man er tåbeligt og lyver. Det er også min egen fejl. Hvis jeg bare var gået direkte i skole, som min far sagde. Jeg kan jo ikke gå tilbage nu, hvor jeg hverken har de 4 floriner, 5 guldstykker eller min ABC. Nu ved jeg, at jeg vil se at få et arbejde. Men hvor finder jeg et arbejde? Du kunne hjælpe mig med at bære dette hjem til mig. Du får din belønning, når vi kommer dertil. Det er svært. Men snart. Sådan. Så er vi her. Du har dygtigt gjort, min dreng, men sig mig, du er da ikke en helt almindelig dreng. Nej, frue. Jeg er en stakkels marionetdukke. Min far lavede mig, fordi jeg ville have en søn. Men jeg opførte mig så artigt, og jeg gjorde, hvad han har sagt. Så nu er jeg helt alene i verden. Det lyder som om, du savner din far. Det gør jeg sandelig også, kære frue. Hvis han var her nu, vil jeg fortælle ham, at jeg elsker ham, og altid vil være hans gode søn. Hvis du vidste, hvor det glæder mig at høre, Pinocchio. Du, min smukke fing, min smukke blå fing. Og jeg er slet ikke fortjent at se dig igen. Nej, det har du ikke. For du lovede at tage i skole, og så gik du i teater. Du lovede at tage hjem til din far, og så fulgte du efter de 2 svindler og mistede alle dine penge. Og det gør jeg aldrig mere. Det lover jeg. Nej, og nu tror jeg på dig, sådan som du hjalp mig og fortalte mig om din ulydighed. Nu er jeg sikker på, at jeg kan stole på det fremover. Det kan du tro, du kan. Nå, skal vi ikke så bære disse ting ind til Geppetto? Nej, vent, Pinocchio. Hvis alting går, som jeg regner med, så vil du i morgen blive forvandlet til en rigtig dreng. En rigtig? Jamen, det er jo mit hjem. Ja, selvfølgelig er det det. Og i morgen går jeg i skole. Det lyder godt, min dreng. Nå, men jeg kan vel godt gå i skole, selvom jeg ikke har min ABC. Hey, se, der er Pinocchio. Er han nu kommet tilbage? Du har stadig været i skolen, har du? Nej, det er min første dag. Har I hørt det? Har I hørt det? Nej. Hvad? Der er en gammel mand, som er blevet tosset, og nu har han sejlet ud på Store Hav. Det store hav? Så må han være blevet tosset. Har han aldrig hørt om kæmpevægen, som svømmer rundt derude? Og som er så stor, at den kan slutte i et skib med mand og mus? Det ved jeg ikke, men det er vist noget med hans fængsel søn, som er forsvundet. Kom så og se, man kan stadig se ham nede på stranden. Bare det ikke er min far. Bare det ikke er min far. Bare det ikke er ham. Jeg bliver nødt til at se, om det er ham.
Og så er det bare, prøv at se de kæmpe bølger. Bare det er min far. Bare det er min far. Jeg tror ikke. Åh nej, det er ham. Hvad siger du? Det er min far, som sejler derude. Er du sikker? Ja, og nu er det standset. Nej, stop ham! Han må ikke springe ud i vandet. Hvad foregår der her? Stanser, han har tænkt sig at svømme ud til det båd derude. Er det nu der er lømmel igen? Der er ikke sgu lavet, når han er her var. Ja, jeg tror, vi må tage ham med til dommeren. Så for pokker. Det var ikke med vilje. Jeg ville bare... Efter ham. Fang den ungdomsforbryder. Jeg tror, jeg slår frem. Jeg var så træt. Pinocchio! Hvad er det? Herovre! Er der flere vande? Romeo, er det dig? Ja. Er de væk? Ja, det tror jeg. Godt, så kommer jeg ud. Var de efter dig? Ja, betjentene. Jeg kom til at slå den ene. Det var ikke så godt, var? Nej, det var den vist ikke. Og nu er alle bare sure på mig. Så er vi næsten i samme båd. De har også været efter mig i flere dage nu. Bare fordi jeg har været en lille bitte smule væk fra skole. Væk fra skolen? Jamen, det må du da ikke. Nej, men jeg har i hvert fald den perfekte løsning til vores to problemer. Nej, det er ikke noget for mig. Jeg må hellere se at komme hjem. Bliver straffet. Nej, du skal... Prøv her. Du skal med mig i aften. I aften? Jamen, hvorhen? Det er det allerbedste sted i hele verden. Det lyder det dejligt, men hvor ligger det? Ja, det ved jeg ikke helt, men det er i hvert fald det bedste sted for sådan nogle to som os. Nu skal du høre. Hør her, Pinocchio, din lille splint. Hvad gamle Romeo fortæller? Der er en verden derude et sted. Inden hvor andre vækker glæder. Når nu slikkepinger soler der
kan du se, hvad jeg sagde? Det allerbedste sted i. Romeo, Hvad Hvad mener du? din Nej, hvad nu det? Og dine? Hvad mener du? Dine ører! Og en hejle! Du skulle da nødt snakke med dine lange ører. Hvad tror du ligner? Et æsel! Et æsel! Ja, et æsel! Romeo, hvorfor lyttede jeg til dig? Jeg skulle have taget hjem til far og taget min straf. Du kan ikke engang genkende mig, hvis du får mig at se igen. Det er så de sidste to, vi har! Ikke bare den skænderi her. Eller en tømbenet kreatur, må jeg sige. Jeg kan jo se ribbenene. En anden stange kan ikke være særlig robust. Vi har også det her æsel! Det er for lille og for skræmt. Skal vi trække en plov, så stanger vi det den af bager, hvis du får lidt sul i kroppen. Du skal få det til halv pris. Hvad siger du? Det er aftalt. Kom så her, dit arsen. Hvad skal jeg nu gøre med dig, dit skævbenede æsel? Hvis du ikke kan sælges, kommer du til at kaste mig i foder. Det kan vi ikke have. Jeg skal ud og finde flere raske drenge. Tag op og redden herop. Kast den i havet. Det kan være bedste ved kunne lide den. Eller kæmpe bagen. Gustav. Bare du aldrig havde været gået alene. Nu finder jeg aldrig Pinocchio. Jeg kommer aldrig ud af maven til den her kæmpe valg. Og hvorfor lyttede jeg op til min far og den smukke fe? Nu får jeg ham aldrig at se igen. Hvem er slut mig? Og jeg ved kun. Hvem der? Er der nogen? Men det kan ikke passe. For Pinocchio? For far? Pinocchio, min egen lille dreng. Tænkte jeg skulle få dig at se igen. Far, det er dig. Jeg blev så bange, da jeg så dig ude på havet. Jeg troede aldrig, jeg skulle se dig igen. Men nu er du her, og jeg slipper dig aldrig nogensinde mere syge. Far, vi må se at slippe ud herfra. Jeg tror, hver en sommer, så vi kan slippe ud af den smund. Pinocchio, det nytter ikke noget. Jeg kan ikke svømme. Tænk ikke på det. Jeg vil lade dig træ, så jeg holder os begge oppe. Kom så, far. Det er den her vej. Pinocchio, jeg kan ikke. Kom så. Pinocchio! Her, far. Her kommer med et glas dejlig varm mælk. Den er bunden givet som løn for mit arbejde. Det var venligt af ham, at vi kunne få lov at sove i hans stald. Men nu lader han da vel ikke arbejde alt for hårdt. Nej, jeg skal bare trække rundt på dem. Rundt og rundt og rundt. Og så bliver markerne vandet. Og jeg tænker, at jeg er dejligt varm med til dig hver dag. Læg dig nu bare til at sove lidt fra. Så sidder jeg her og passer på dig.
det er snart. Nå, her er du. Hallo? Meget liv tilbage der. Hvad sker der? Man er ikke. Hvor har I det æsel fra? Det der. Vi købte det i sidste uge, men det holder ikke mange dage i rømkommelsen, før min hjerne skulle slæve i det. Jeg kender det æsel. Nå, jeg må vel hellere til. Æsel kan ikke bruges mere. I må ikke slå det ihjel. Det er min ven, Romeo. Flyt dig nu, Pinocchio. Snak med kring til ingen anden skæbne. Nej, siger jeg. Jeg kender det æsel. I må ikke slå det ihjel. Flyt dig nu, Pinocchio, så ikke rammer dig. Men må jeg så ikke købe det? Købe det? Hvad har du tænkt dig at betale med en kop mælk? Jeg vil gerne købe det æsel, for jeg har... Ja. Hvor i verden kom hun fra? Med for at give Pinocchio de penge, som han betroede i sin varetægt, da han drog ud for at finde sin far. Ja. Og jeg vil gerne betale med et af mine 5 guldstykker, for det æsel. Jeg ved ikke. Hvad tænker du på at sige ja? Jamen, så siger jeg så mange tak, mine herrer. Tak, min smukke fe. Hvordan skal jeg nogensinde takke dig? Så, Pinocchio. Alting bliver godt igen. Nå, min gode herre. Her er betalingen for Pinocchios æsel. Og vil så være sød at tage æslet op i vognen. Og Pinocchio og Geppetto, så er det vist på tide, at de tager hjem. Kom, far. Så skal vi hjem. Hold det nu op. Jeg kan ikke fordrage den lyd. Du var da lidt så glad for den i går. Eller vil du måske hellere spille som en giraf? Jeg skal give dig splint. Der er der ingen, der vil købe, husker du nok. Og heldigvis for det. For så var Pinocchio aldrig blevet smidt i havet. Og jeg havde aldrig fundet min søn. Ja, men alting er vist ikke helt som før. Er det vel? Hvis I tænker jer rigtig godt om. Helt tilbage fra starten til nu. Hvad, Pinocchio? Hvad siger du? Nej. Bortfra min far har fået 3 nye frakker. Og jeg huset fuld af mad. Og bønnesten her, ikke længere et æsel. Nå nej, det er ligesom før. Men er der ikke én ting mere? Jo, nu ved jeg, min smukke fe fortæller også løgnhistorier. Du sagde, at jeg havde sparet 5 guldstykker sammen, og det havde jeg ikke. Ja, men det sagde jeg for at hjælpe dig ud af knibe og ikke gavne mig selv eller skade andre. Men kan du overhovedet ikke mærke nogen forskel? Hvem? Mig? Hvad mener du? Du mener... jeg har fået min egen næse, og jeg er blevet en rigtig dreng.
Og så er musicalen over, og om lidt, så skal vi til at se jer alle børn her danse, gå indmarsch og danse. Og for at det kan lade sig gøre, så vil jeg gerne bede jer forældre om at trække op af siderne, og alle børnene, alle jer fra børnehaveklasse til og med 3. I går ud på gangene herude sammen med jeres lærer, ligesom vi gjorde i morges. Og imens I er væk, så vil nogle forældre hjælpe med at samle stolene sammen og køre dem her ind under scenen.